Han startede. Godt, værsgo, løb for satan. Ryg dig, Lars, og han hopper ind i dig. Hold nu op, man, det er skrid. Værsgo, løb for satan. Du skal lande på ryggen for satan. Løb for satan den anden vej. Hjælp mig lige op. Værsgo. Hund. For hjælp! Lars. Så er det mig. Nej! Det er ikke vildt. Den er ikke engang på pause. Hvorfor det? Han skal ikke hjem. Prøv at se her. Lad være! Vi skal lige have med. Hallo, vi skal lige se her mærker. Lad være! Vi skal lige se mærkerne. Her. Man kan se her, hvor de går ind, ikke? Du har også noget med. Ja, lige se. Jeg vil sige.